Her har vi en nyrenoveret kort mineralimotor, en 3KJ-motor. Den her den er sat op til at skulle være en racingmotor. Og lige nu er der bare lige et standard cylinderkit på. Det er meningen, at man enten skal have sit eget racing cylinderkit eller købe et gennem mig. Og grunden til, at der er det her på, cylinderkit på, det er bare ligesom, man kan se motoren i gang og som en placeholder. Og nu vil jeg lige starte den op, og den er overhovedet ikke indstillet på nogen måder, men blot for at demonstrere, hvordan den starter og kan køre rundt. Som man nok kan se, så er det en 100% funktionel motor, som bare skal have et andet cylinderkit, og så derefter bare monteres på din Yok eller Aprilia Sonic.